Goddag. Hej drenge og piger. Velkommen til Far Cry 3. Et nyt spil jeg lige har fået. Og jeg er lige begyndt på det. Så ja. Men lad os kigge på det. Hvad det mission hedder, grib planken, og jeg har allerede spillet lidt. Så ja. Never should have made that jump alone. I promised Dad I'd take care of you two. Does it say where Riley is? We're gonna find him. We're gonna free the others, and then we're going home. No! Stay with me, Grant! Please, don't die! Hold on, Grant, hold on! Grant! I like that. No, I respect that. I'm gonna give you 30 seconds. And if this jungle doesn't eat you up alive, Oh fuck. fucking death! Get the fuck out of here, you chicken fuck! Run, Forrest! Ah fuck. Nå, så løber vi. Jeg håber ikke de er efter os. Okay, de skrider efter, det hjælper. Ja, de skrider efter, det hjælper. Det vil være hop. Hallo, lad være med at skyde efter mig, jeg har ikke gjort noget. Lad være. Lad være. Oh fuck. Oh shit. Hey. Jeg klarede det. Nå. Klarede det ikke. Det kan være, at de ikke skider sig efter mig. Ja. Ej, de gider ikke efter mig. Eller gør det? I gotta get out of here. Ej, de gider ikke efter mig. Så vi kan bare gå. Helikopter. Ja. Nej. Fuck him. Help! Ja. Nej. Her er væk dø. Jeg lader ikke gå for det. Nej. Helikopter! Den kommer her. Skider vi efter. Jeg lader ikke gå for det. Hey, kom her. Okay, det er en ny show. Så. Helt jeg kravler op ad en sten. Det er ikke noget. Nej, altså ikke krav. Kan jeg komme derhjemme med den? Hvad lader du med? Hvor er det en bjørn, det der? Tror det var. Nå, rent det, indtil jeg tager mor, mor, løb, venner, indtil jeg prøver, indlæser kamera, indlæser vågen, titan, lidt tøft vind, lidt spænd, prøv at spænde, løb. Nå. Så er det på igen, goddammit. Hop. I did. Yeah. I have to find Riley and the others. Tell you. Please let them be alive.
Åh, shit. Nej, jeg vil ikke dø. Jeg vil ikke dø. Det kan du. Min kniv. Jeg vil have kniven til dig. Nå, lige meget. Løb! Ah! Og de skider efter mig. Det bliver krydskål. Åh. No. Okay. Nej. Nej. Hallo. Nå. Ja, det var så flugten. Og jeg har aldrig prøvet det før, som sagt, og det er på over. Der var den hånd. Far Cry 3. En bedst vel. Far Cry 3. Yeah. Indlæser sindssygt vågen, sindssygt jagt. Kamera, mor og kært. Indlæser far. Indlæser pistol, kamera, mor. Indlæser vedder, indlæser taler. Indlæser. Sådan noget lidt. Speaks to the warrior. The path leads to the heart of the jungle. Follow the path, and you will find the answer. Hvad er det for en dukke, der ligger der? En græn. Where am I? What the hell? You are awake. Well, not all of you. The arm has been deadened to allow for the Tatau. Peace. It is brave to swim a storm, but to sunbathe on a beach with pirates, insanity. Åh, shit. You're right, Hallo, hvad har jeg gjort der? but no. I will also take yours. Nej, jeg nikker. I am Dennis. Jason. Hjælp. Sindssyg mand. Ja. Dennis. Lava, lava. The heron, the shark, and the spider. I know who you are, Jason. You are a warrior. And the Tatau will allow for you to reveal your true self. Listen, my older brother has been killed. I need to find my younger brother and 4 other friends. Come with me. So you'll help me? No, you can only help yourself. I'm going to free you. Ja, lidt creepy, men ja. How did I get here? I found you on the beach. Welcome to Amanaki village. It is something, isn't it, huh? Salamat, Tangahari. I have Jess and Brody with me. The man who escaped Vas Camp alive. Your escape is a sign that the battle has turned. Our people are in need of good news. So, these are your people? The island calls to the strongest. It called to me. The island dwellers, the Rakyat, accepted. And I became a member of their tribe. They are something, aren't they? Beautiful, most definitely. I could have anyone I choose. But my will is set on one woman. Here, cash for weapons. Oh, You want to save your brother, right? I've never shot anyone before.
What did they say in America? There's a first time for everything. Det er rigtigt nu. Nå, så kan vi nok købe våben. Det bliver meget sjovt. $30. Og med ikke meget. Ja, jeg vil gerne have... Ja, hvad kan den der? Kan du have den? Du... Godt. Lad os købe den. Tak. Those radio towers online. Altså, Follow me, my friend. Here, the power comes from the jungle, from the island. You must learn the terrain, know where to stand at all times. Voss uses the towers to map the island and to locate his men. Scramblers block access. Our people have no use for devices such as these. But you will learn valuable information from them. Yes, the scramblers are at the top. Each tower covers a limited area. Climb them all and you will reveal the entire map. Hvad? Fik mappen. Eller map. Pistol! Ja, vi skal hen til radiotårnet nu. Ja. Hvad kan det? Jeg har bare ikke noget koldt lige nu. Det er lidt noget. Der er min manchet. Ja, fuck det. Ja. Altså, jeg synes spillet er flot. Lad nu være. Jeg synes spillet er meget flot indtil videre. Meget godt lavet. That must be the radio tower. Ja, nu er vi ret til tårnet. Ja. Den sang. Jeg kan ikke lide klang. Men jeg tror så jeg var afslut for den her gang. Så hvis I kan lide min video, så husk at trykke på lydknappen. Og hvis I gerne vil følge en film, så husk at trykke på abonner-knappen. Og vi ses næste gang, når I spiller Far Cry 3. Hej.